Dansk Anodiseringsindustri, eller DAI, er specialister inden for overfladebehandling af aluminium. Det gælder ekspertise inden for konventionel anodisering, hårdanodisering, indfarvning og forbehandling før lakering. Vi er den yngste anodisør i Danmark. Vi har den nyeste teknologi, som vi til stadighed bringer op to date, så vi ikke kommer til at sakke bagud. Vi har gjort meget for, at det miljømæssigt er korrekt, det vi går og laver, at kvaliteten er i orden, og at vi leverer til tiden. Anodisering, alluxering eller eluxering er alle tre betegnelser for overfladebehandlingen af aluminium. Man tilføjer aluminiumsoverfladen nye egenskaber, som er beskyttende og dekorative. Hos DAI har vi Skandinaviens mest moderne anlæg inden for overfladebehandling. Selve processerne er dokumenteret hele vejen igennem, og fra start til slut, hvilket vil sige cirka 3-4 timer, er der fuld sporbarhed på kundens emne. Så man kan altid gå tilbage og tjekke, har tingene været i orden, har vi overfladebehandlet i henhold til de standarder, som vi garanterer, og vi kan lave en my-test til kunden, hvis de ønsker det. Når man anodiserer og indfarver aluminium, har det stor betydning, hvilken legering man vælger. Medarbejderne hos DAI er til rådighed med råd og vejledning på alle områder. Altså min lange erfaring, også inden for aluminium osv., gør, at hvis kunderne ringer i tide, så kan vi guide dem hele vejen igennem. Med valg af den rigtige legering, de rigtige arbejdsprocesser, hvad de skal undgå og hvad de med fordel kan gøre. Og så kan vi også være sikre på, at vi kan lave et helt unikt produkt til dem efterfølgende. Dansk Anodiseringsindustri har faste aftaler om fragt til og fra kunder i hele Skandinavien, og DAI garanterer på alle opgaver en høj service og fuld dokumentation på det gennemførte arbejde.